Vi har så om sammensatte verber. Et sammensat verbum er et verbum, der består af en forstavelse og et verbum. Forstavelsen er den gule legoklods, og verbummet er den grønne. Der findes to slags sammensatte verber. Det ene er løst sammensat verber, hvor vi har forstavelsen her og verbet her, og så har vi trykket på forstavelsen. Og der er et verbum eller en sammensat verbum som for eksempel ankommen. Og der ligger trykket på ankommen. Så har vi de fast sammensatte verber, hvor trykket ligger på verbumdelen af ordet. Det kan fx være übersehen. Og her ligger trykket som sagt på scene, som jeg også kan se på legoklodserne. Og de er fast bundet sammen. Så ordstillingen i sammensatte verber er ved løst sammensatte verber i hovedsætningen. Der vil verbet stå alene, og så vil forstavelsen være til sidst i sætningen, som for eksempel kauft immer alles ein. Og i ledsætninger, der vil hele verbet og forstavelsen så være samlet til sidst i sætningen, som for eksempel sagt, dass 7 Uhr am Bahnhof ankam. Ved fast sammensatte verber, der står forstavelsen og verbet altid sammen, og det fungerer ligesom en almindelig verbum, bortset fra et perfektum participium, hvor det der g-starten, som der normalt er i perfektum participium, den forsvinder. Så det hedder ikke g wiederholt, men det hedder bare wiederholt.